Hej og velkommen til den her video på min kanal. I dag spiller vi noget, der hedder CSGO. Den her gang har jeg 2 venner med, som der hedder Otto og Leo. Hallo. Du kan sikkert huske mig fra en hvad nu det hedder, Zombie Guys video. Jeg håber også, I kan huske Leo fra en Stumble Guys video. Dengang vi ikke kunne få lyden til at virke så godt. Ja. Klar. Første gang jeg spiller det her. Klar. Jeg ved, dig Otto. Du har ufattelig mange timer i det her spil. Ja. Jeg husker, det var noget med 1000. Nej. 800. Var det 800? Ja. Nå, okay. Hvor er musen? Hvor er min mus? Ja, hvor... ja, hvor er den? Ej, det der i midten. Nej. Og det er med letterbots, vi spiller i dag. Mega. De er ikke særlig gode, jeg bare bruger. Skal vi alle sammen? Ja, vi er alle sammen på samme scene. Hvad? Okay, Eller hvad? så er vi turisten nemlig. Godt nok døde jeg lige, men jeg er ikke varmet op. Vi er ham her. Vi er bare op, ikke? Hvordan gør man? Wow, den er faktisk ret langsom lige. Leo er kommet. Husk nu at købe våben. Hvad mange Ja, jeg har et gange? våben. Jeg husker at trykke B. Hvad skete der? Jeg kom til at trykke B. Det er sådan, man køber, tror jeg. Nå, AVP. Den ser lækker ud, den her. Det her ser lækker ud. Granat. Jeg så en granat. Der var noget, der eksploderede i hvert fald. Er der granater? Det tror jeg. Jeg ser en. Er han død? Nej, der! Han er død. Hvordan sigter man? Der er også en der. Shit. Hvordan sigter man? Jeg Det tror ikke, man kan sigte. det er venstre klik, men det er kun AVP og den der koster 5.000. Hvad sker der? Hvad? Kamp starter om... Pistol. Kan vi plante en bombe? Deal. Yes, jeg har en bombe. Har du? Hvordan virker den? Er vi bomber? Det kan jeg ikke sige. Tror jeg i Der hvert er fald. kun én i hver runde, der har en bombe. 3. Jeg har en kniv og 2. Godt, jeg kender smooth tricks. Og ingen tager den op. Ups, det er døde. Jeg ser ikke, hvordan man dræber. Hvad hedder han Jeg her? kan ikke bare ramme. But Steve? Ja, jeg fik en. Hvad skete der? Terrorist win? Terrorist win. De terrorister, de er onde. Nå, er vi de onde? Hvad er det her for en? Kan man købe en... Ja, man kan købe gunnen. Det er bomben, jeg tror. Du har bomben? Jeg har igen til den. Jeg tror, du skal G på den. Så smider man den. Jeg har den nu. Så smider man den. Du kastede din gun. Ej, jo ikke. Det var mig. Jeg ved, du har nogle trækker, så du har nemlig spillet det her meget. Ja, giv mig den bombe, Leo. Jeg Leo, tror, man giv bare mig holder... Leo, giv mig bomben. Leo, giv mig bomben. Ja, super, du plantede den der. Det er bare perfekt, for det er der, man skal. Hvad der? Hvad gør den? Hæ? Jeg gider ikke en dybende bombe. Bomben flyver. Bomben flyver. Og forstod du mig? Yes, det er galt. Jeg døde. Hvorfor er jeg nede ved en gunbil? Jeg skal jo hen. Diffuser de den? Nå. Ja. Og det er derfor, du skal blive ved bomben. C4. Shit. Og nu. Og når det er, giver I bomben til mig.
Har Aftale. det. Mhm. Victor har det. Det har jeg. Nej, Eller- jeg har det. Okay. Vi går oppe. Jeg Grenade. ved ikke, hvad jeg talte om der, men okay. Tryk den, der er over crouch-knappen. Er det den der? Så har jeg nogle granater. Det var sindssygt. Jeg Jeg har har en bombe. 16. 16, ja. Der er en lige rundt om hjørnet, ikke? Guys. Fik ham. Godt, Leo. AK. Er det AK det er en 47. shotgun? Hvad må AK er faktisk det bedste våben i spillet. Hvad er det? Parkour. Ja, jeg nørdede det. Hvor er du, Otto? Jeg planter bomben. Der. Hvordan Jeg har du har- gjort dig til en bot? Jeg står heroppe. Det er et trick, så. Og der er også Fedt. kræver det. Jeg kan ikke dø. Det eksploderer. Hey, jeg har bomben. Hvem vil have den? Jeg vil. Hvor er du? Du er dernede. Nej, det er Otto. Okay. Jeg har en far, lige så jeg ved det, en AVP og et skin til den, der er virkelig nice. Det har du godt fortalt mig. Ja. Er der nogen? Jeg fik den. Nej, det var også. Jeg fik min første kill i den her video. Yeah. Det var min fans har ventet på. Skal du ikke plante? Hvor skytter I mig? Jeg har en af de dyreste våben i spillet. Like den her video, hvis I vil se mere af det her CSGO. Jeg vil i hvert fald. 19 HP. Jeg dræbte en, og der døde jeg også. Der. Sagde jeg ikke, de skulle beskytte mig? Jeg er på. Lige der. Det er rundt og jeg dø. Jeg skal reload. Jeg blev MVP. Yeah. Eller Jeg har 9 liv tilbage. har bomben. Hvorfor har jeg en AVP. granat? Og den, der har bomben. Jeg beder om en AVP, tak. Ej, er du seriøs? Nå. Jeg ruller deal. Er du deal? Ikke kast den. Den der. Flashbang, jeg kan ikke se noget. Den er godt nok irriterende. Er der nogen? Fik du den? Ja. Flyt jer her fra bomben. nej. Der er mange derovre. Jeg ser dig. Amen. Jeg er næsten død. Dræbte en. Ja, og hvis de kunne tease den, Stop det. kunne jeg faktisk koncentrere mig. Måske det er lang tid siden, jeg har spillet, men det betyder ikke, at jeg er dårlig. Jeg spiller faktisk normalt på de sværeste folk. Nej, den bipper virkelig meget. Ja, det Så synes jeg. løb, så løb. Gem dig. Jeg er klud på med mig. Ja, jeg vil B lige nu. Jeg blev igen MVP. Du er god til at være MVP, hvad end det betyder. Ja, Ja, hvorfor bliver jeg ved med at få granater? Hver eneste gang der er en runde derinde, så har jeg flere granater. Ja, det er fordi du samler dem op. Og det er kun mig, der må bruge dem. Flashbang! Godt, jeg kan det, hvornår der var. Ja. Oh my god, der er et helt squat derovre. Ja, og Er der nu et squad? bliver I ved med at turn.
bliver snart frustreret. Ouch. Han skudt igennem en væg, Jeg har tror brug for lidt ro. Det er jeg fløj igennem VP. Nå. Jeg har nu gennem. Jeg fik sådan også 3 mennesker. Jeg har 1000 gange. Jeg har en ildgranat. Hvem vil have den? Jeg har pumpen. Jeg vil give. Der står også, det er din. Også din granat. Så jeg har ikke nogen. Hvorfor skal det hele tiden sådan noget granater? Leo og Otto. Ja. Hvad skal man huske på? Like og subscribe. Ja. Subscribe, baby. Hvorfor bliver der ved med? Er der nogen deroppe? Der er nogen derovre. Det er sådan, jeg ikke har set dem. Kommer over til dig. Vi Leo, gå væk. Hvis du ikke vil dø. Ja. Ja, og nu døde jeg, fordi jeg gerne vil have til at stille. Flyt mere. Ja, Victor. Det er ikke engang sejt at blive en pige for mig. Jeg blev den pige flere tusind. Og jeg vil gerne have til at stille nu. Kan du forstå? Ja. Og hvem har bomben? Leo, giv mig den. Jeg havde ikke opdaget, Ja. jeg havde den. Jeg siger ikke stille for. Jeg skal altid snakke på en YouTube-video. Du snakker det ikke. Nej. Godt da. Hvordan bliver du en af de der En bots? oppe, en oppe. Oppe. Forstået. Hvordan bliver man egentlig en bot? Nej, det gider jeg ikke fortælle. Hvorfor? Fordi jeg vil ikke have tower som bots. Det gør bare, at vi taber runden. Okay, når man er på en bot, som der er terrorist, så trykker man E. E. Ah. Men I skal ikke gøre det ofte. Kun mig, der skal gøre det ofte. Jeg skal kigge på mine settings på grund af det virker ikke på mig. Jeg blev MVP. Nice. Jeg er engang hvid. Og jeg kan spectate mennesker med at trykke space. Det vidste jeg ikke. Videoen har allerede været 30 minutter. mere op. Videoen har allerede været Og jeg har... Vil I se mit skin til min AVP, hvis I lover, at de giver mig det tilbage? Victor, vil du det? Eller Kong Victor? Jeg glemmer altid det, der kom. Fordi jeg har altid glemt dit rigtige navn. Du vil se mit rigtige skin egentlig. Hvor er du? Du kan få min AVP. Ja. Nu du giver mig den tilbage. Der er 3 lige derovre. Jeg døde. Jeg har 18 liv. No. Derfor nogle gange, når siger jeg brug for ro, så er brug for ro. Ellers bliver jeg frustreret. Jeg har bomben. Hvad er jeg ikke? Jeg skal have Og så Victor. Vi optager for resten. Oh
my god, jeg fik et chok der. Leo, beskyt mig lige. Der var en inde i smoke. Det er over ved A. Lige rundt om hjørnet. Du er for sindssyg. Ja. Den. Plætsken. Skal vi finde et andet map, så tryk på den, der står ESG, C på, og så trykker I på krydset, og så trykker I ja. Hvad er et nyt spil? Okay, det her finder vi lige ud af. Så er vi her simpelthen igen, og den her gang har mine venner sagt Counter-Strike er ham her. Og jeg tænker, vi køber den her. Jeg går banan. Jeg fik en pistol, som bare stod og kiggede på mig. Og jeg har set, nu er det jungle biome. Meget fedt biome. Jeg har set mange professionelle. Jeg har set Jeg døde. alt for meget CSGO. Seriøst? Og mit yndlings CSGO-hold, det kan I lige gætte nede i kommentaren. Astralis, tror jeg. Jeg har ingen idé om, hvordan det virker, så jeg tænker et eller andet. Et, der starter med N. Det kan jeg simpelthen ikke gætte. Naruto? Nej. Jeg tror ikke, der er et hold, der hedder Naruto. Det er også være mig. Der er et hold, der hedder Navi. Og så er der også et andet. Men Navi kunne godt være en af dem. De har nemlig en ukrainer. Sådan en kender vi jo godt, Otto. Man finder rundt på det her map, siger det bare lige. Ja. Og det er faktisk bare en gang min yndlings CSGO-spil. Headshot. Shit, de vækker bare i den der hallway der. Egentlig, hvorfor står jeg hele tiden stille? Og beskyt lige mig, for jeg er i gang med det. Nice. Se, det er faktisk nemt at være counter-terrorist. Jeg tænker, jeg prøver det her våben igen. Først se, hvordan jeg går med den her. Det er bot, jeg går med den her gang. Oh my. Jeg følger med jer. Der er et helt squad her. Ja, mand. Ja. Der døde jeg. Ja, 1-1. Og hvad så? Lever også. Vi kender jo godt en ukrainer. Ja. Han går faktisk i vores klasse. Ja. Og han er virkelig irriterende. Han sidder ved siden af mig og skal konstant sidde og spise, når han ikke har fået lov. Og så skal jeg sidde og være efter ham. Og det har I godt hørt mig råbe af ham. Meget rigtigt. Det gør vores gode ven Emil også tit. Det er spændende. Han er ikke flink mod Roman. Jeg kan til.
1-2. Jeg troede, det var nemmere. Jeg troede, det var nemmere at være den her. Gjorde det? Ja, jeg er også faktisk. Jeg er jo også en mere bot på den anden. Terroristerne kan jo købe det bedste våben i spillet. Ja. Som jeg vil være. Det har du også fortalt os i dag. Okay, jeg går med dig, Otto. Rush B. Rush B. Jeg følger også efter Otto. Okay, så er det bare vennerne, der følger efter hinanden. Lige, hvordan løber du hurtigt? Nå, sådan der. Rush A. Ramme deres weapons. De holder helt sikkert til hus. Ja, der er faktisk noget. Der er krig. Jernkær krig, faktisk. Op, der er bomben. Tænk nu lidt på noget andet end bare bombe. Ja, det er derfor, jeg siger, tænk på noget andet end bare bombe. Jeg prøver at diffuse den. Ja, men det er ikke bomben, man skal gå efter først. Nå, er det ikke? Nej, det er først dem, der er der, man skal smide. Jeg køber Hvor I er færdige med at købe. Ikke. Ja, så nu. Jeg er skrevet. Okay, Yep, guys. de B. Det er Nej, der stod der. Der er 3. Vi rusher B. Rush B. 2 runder mere, vi er færdige. Jeg fik sådan 4. Efter 2 runder. Der er 2 tilbage. Jeg røg i spøgelse mode, eller hvad det hedder. Og nu følger jeg bare efter dig, Otto. Jeg fik super mange mænd. Det var også Otto. Godt ramt. Nå, jeg følte efter Otto bot. Godt, han diffuser. Det er ikke mig, der og I skal være ligeglade med, at I bliver MVP. Jeg synes faktisk ikke det er sejt. Fordi jeg blev det MVP en million gange. Hey, man kan også trykke for at komme ind på sin våben og købe. Det vidste jeg ikke. Og jeg har en MVP. Det har jeg også. Bare tager Tony. Hvad er dagens spørgsmål til kommentarerne? Hvad? Hvis I vidste meget om CSGO, hvad vil jeres yndlingskonsol egentlig være? Det er faktisk lidt nysgerrig over. Ja, hvis I spiller C... DB. Ja, det ved jeg. Og nu har jeg ro til mit hoved. Jeg elsker han bare lade mig det. Jeg prøver at fange ham. Hvorfor lader han dig decideret bare stå og diffuse? Det er, når ikke han blev jagtet. Sidste runde. Okay. Så kan han ikke færdig. Nej, men så er videoen kommet nok op, så den allerede varet over 6 minutter. Eller over 5 i hvert fald. Jeg tager af. Åh.
Jeg tager med dig. Yes. Jeg havde ret. Det er mange. Der er en lige derovre. Leo. Du diffuser. Godt defuse. Ja, det er fint. Okay, du er godt. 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 Nå, men så har jeg ikke andet at sige for i dag. Jeg vil ellers bare sige, have en god dag, og vi ses i næste video. Hej hej. Ja. Der skal lidt din replik. Spiller vi bare videre, ikke? Sig hej hej, Leo. Hej hej. Nå, jeg vil bare sige hej hej, og slut for i dag. Ja. Husk at skrive i kommentaren, hvad jeres yndlingsvåben er.